Vi mangler 7. Kom så, vi skynder os. Okay. Det var en rigtig dårlig idé. Det var virkelig... Wow. Der er godt nok mange creeper. Det var godt nok farligt. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video af Lucky Blocks. I dag så skal vi simpelthen åbne nogle TNT Lucky Blocks. Og det har I nok set på titlen, det vi skal i dag. Det her det er simpelthen en form for challenge, kan man godt sige. Så hvis gerne vil se flere challenges i Lucky Blocks, så hun skal endelig at gå ned og smide et like. Det vil være sindssygt fedt, hvis du har lyst til at støtte op omkring den her serie her. Og så husk også at skrive en sød kommentar. Fordi hvis man skriver en kommentar, hvis man er en aktiv subscriber, det vil sige, man skal selvfølgelig lige sådan subscribe først og så trykke på klokken. Men hvis man i hvert fald er en subscriber, og man har skrevet en sød kommentar og været hurtig inden at skrive den, så kan man simpelthen komme op og blive dagens subscriber. Og dagens subscriber i dag, det er simpelthen en, som der hedder Mads Lukassen, som har skrevet, jeg subbede dig. Og det må nok være, fordi at du er en ny subscriber, og det synes jeg er super fedt. Så velkommen til dig i hvert fald, Mads. Og jeg håber selvfølgelig, at du nyder mine videoer. Og hvis man gerne vil være ligesom Mads, så skal man bare abonnere. Så i hvert fald tak til dig, Mads, for at have været ny og været inde og abonnere på min kanal. Det betyder sindssygt meget, at du har lyst. Og vi har fået selskab af en ko. Okay, der er faktisk masser af køer og grise og sådan noget dernede. Well, det kan være, at de bliver sprunget i luften i den her video, hvem ved. Men i hvert fald, husk endelig at subscribe, hvis du er ny, så kan du nemlig komme op og blive dagens subscriber, ligesom Mads lige gjorde. Så skynd dig ned og abonner, hvis du ikke har gjort det endnu, så tryk på klokken, fordi så kan det nemlig være, at det er dig, der bliver dagens subscriber i næste video. Men inden vi lige starter den her video her, så vil jeg gerne huske at sige, at hvis I har lyst til at støtte mig lidt ekstra og følge med i... mit liv uden for det her YouTube og Minecraft og sådan noget, så har jeg simpelthen også min Instagram, så det kunne være super fedt, hvis I havde lyst til at gå ind og følge den. Der vil være navn lige på skærmen, det er david.jager med AE, og så kan du bare lige gå ind og følge den, det vil i hvert fald betyde super meget, der er også link nede i beskrivelsen, eller navn nede i beskrivelsen, et eller andet. Men i hvert fald, hvis du har lyst til at gå ind og følge den, så vil det betyde super meget, fordi at jeg vil rigtig gerne op på de 10.000 følgere, og jeg ved godt, at vi mangler sådan 1.400 eller sådan noget, men det kan være super sindssygt, hvis du har lyst til at gå ind og følge, sådan så at vi kan komme tættere på, fordi når man rammer de 1.000, nej ikke 1.000, de 10.000 følgere på Instagram, så kan man lave den der swipe up funktion inde i ens stories, og det kunne være mega nice at kunne få lov til det, og plus 10.000, det er også en ret stor milepæl, det vil jeg i hvert fald mene inde på Instagram, så det kunne være super fedt, hvis du har lyst til at gå ind og følge den. Men jeg tænker lidt, den challenge, som vi skal i dag, eller den challenge, som vi skal udføre i dag, den vil jeg gerne lige fortælle til jer, fordi det, som vi skal, det er simpelthen, nu står jeg selvfølgelig lige foran den her, det ved jeg ikke, hvorfor jeg gør, skal vi lige prøve at åbne den? Jeg er gemmet et. Ej, okay, vi sætter den lige hurtigt igen. Det er simpelthen fordi, at jeg glemmer det hver gang. Hver gang jeg skal ind og tage min lockerblok, så glemmer jeg altid at gå i gemmer 0 igen. Sådan der. Så burde vi meget gerne være good to go. Men i hvert fald, lad os lige prøve at åbne den her og se, hvad det er. Vi fik faktisk sådan en her. Den er faktisk cool. Prøv at se, den er sådan en kæmpe bue. Vi har pile. Det ved jeg ikke, hvorfor vi har det. Det har vi åbenbart. Kan vi ramme noget? Vi ramte den der. Okay. Ja. Jamen, jeg ved ikke helt, gør den noget, den her? Det ved jeg altså ikke helt, om den gør. Kan man ramme sig selv? Det kan man ikke engang. Nå, i hvert fald, det vi skal i dag, den challenge vi skal i dag, det er, at vi skal åbne 25 TNT Lucky Blocks uden noget armor. Så det vil sige, det er no armor challenge i TNT Lucky Blocks. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil komme til at nyde den. Husk at skrive en masse idéer til, hvad vi ellers skal lave i Lucky Blocks serien, hvis I har lyst til at se alt muligt spændende. Så skriv i hvert fald nogle forslag ned i kommentaren, det kunne være super fedt. Men jeg tænker, at vi åbner den første, så er vi klar til det. Bum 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 bum. Okay, vi fik en hjelm. Lol, hvad er det? Future Creeper Hunter Helmet. Det er den her fremtidshjelm igen. Og er det ikke noget med, den giver night vision, den giver cure, og den giver water breathing. Så vi kan simpelthen trække vejret under vandet. Så det er ret cool. Og så har vi også nogle ekstra liv, tror jeg. Hvorfor har vi det? Nå, det er det her cure her, tror jeg. Så får vi ekstra liv på en eller anden måde. Eller sådan, I don't know. Det gør vi nok, men det var i hvert fald den første, så det er super nice egentlig. Så har vi lige sådan en hjelm. Og vi har også et våben nu. Bum bum. Men det er et rigtig dårligt våben, tror jeg. Knockback 1 Sword of the Set Broken Creeper Hunter Armor. Okay, jeg ved ikke, den er ikke så god, tror jeg. Den er sådan lidt smadret. Men altså, sådan er det. Det er et våben, og den kan slå lidt fra sig. Jeg ved ikke lige, hvad den er lavet af. Den giver 7 i attack damage. Det er faktisk ret godt i forhold til, at det er sådan et dårligt våben, skulle man tro. Men det her, det er sådan en smadret le, tror jeg. Nej, det er en pickaxe, lol. Det ligner bare overhovedet ikke en pickaxe. Kan den overhovedet mine noget? Lad os lige prøve at se. Er der ikke noget sten et eller andet sted? Kan man ikke lige finde noget sten? Vi skal lige hurtigt finde noget. Vi skal lige se, om den er god overhovedet. Og så har jeg altså også husket min bøffer i den her video her. Bare roligt. Så det er ikke fordi, vi løber tør for mad. Måske vi bare skulle grave ned i jorden. Det tror jeg lige, vi gør. Så graver vi lige hurtigt sådan en sti ned. Og så ser vi, om der... Okay, lad os lige se. Hold da op, den er dårlig. Hvor hurtigt går den i stykker? Durability. Okay, den har 100 durability. Sådan der. Så kan den lige ligge der. Okay. Så, jeg tror bare, at vi går videre. Den her, den er ikke særlig god, og den kan man ikke bruge til særlig meget. Men vi prøver at se... vi fik obsidian. Ej, prøv lige at overveje, hvor lang tid det vil tage at smadre det her obsidian her med den der pickaxe. Det
Det vil blive en rigtig lang video, det tror jeg, vi lader være med. Det lyder som en rigtig god idé. Det var godt, jeg lige fandt på den idé. Ikke at gøre det. Det er altså også rigtig dårligt. Hvorfor får vi altså noget smadret ned? Ja! Sådan der. Wow. Jeg ved ikke. Okay, men nu skal jeg lige tænke mig om. Jeg ved jo faktisk ikke helt. Hvis det er no armor challenge, så må jeg jo heller ikke tage noget af det armor, som jeg samler op. Det er jo ikke... Det er jo ikke bare fordi, at jeg skal starte uden armor. Det er fordi, jeg ikke må have noget armor overhovedet. Nu har jeg ikke åbnet nogle lucky blocks, hvor jeg, hvor jeg mistede liv. Så jeg tror godt, at det går. Fordi jeg glemte det lige hurtigt, at det går jo også ud på, at vi må heller ikke samle noget op og tage det på. Det er jo fordi, vi skal prøve at se, om vi kan overleve alle 25, uden at samle noget armor op. Men vi må gerne have våben. Det er kun armor. Den der må vi gerne samle op. Men, vent. Nej, nu skal jeg lade være med det der. Jeg skal væk med det her. Jeg gider ikke have det. Og jeg gider faktisk heller ikke have det der. Så ja, sådan der. Okay, lad os prøve at se, om vi kan overleve. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Vi skal overleve den her. Vi skal løbe nu. Okay. Der døde den brønd lidt, kan man sige. Men vi overlevede altså. Så det er meget godt. Også selvom vi ikke havde noget armor. Vi mistede faktisk ikke et eneste liv. Så det er rimelig godt. Lad os se. Oh, en masse redstone. Det gider altså ikke lige at samle op. Der er rimelig meget. Wow. Ej, så døde vi. Og jeg har glemt at sætte... Nej, jeg har glemt det her med game rulen. Fordi at... Ej, okay. Det er fordi, jeg har skiftet verden, så jeg er over i en ny verden, fordi jeg har sprunget af hele den anden i luften, hvilket ikke var så smart nok. Ej, okay. Well, jeg tror lige hurtigt, vi gør lige sådan her. Ikke game rule. Game mode 1. Okay, well, vi døde en gang, og nu skal jeg lige hurtigt prøve at finde ud af, hvor det var henne. Jeg tror, det var herovre af. Var det ikke det? Nej, det er her. Det er her. Der kan vi se det. Okay, det var der, hvor vi sprang i luften. Så lad os lige hurtigt prøve at se, om... Okay, vores lucky blocks er der. Det er godt. Jamen, så er det fint nok. Vi døde en gang. Vi klarede ikke challengen sådan rigtigt, men vi kan prøve at se, om vi kan klare den ved at... vi skal stadig have vores mad. Er den ikke nogen sted? Vi har også vores svær her. Hvor er vores mad? Vi kan da ikke klare os uden maden. Ej, hvad er det her for noget? Der ligger læder der. Der ligger noget hernede. Det var ikke maden. Okay, nej, det ligger der. Okay, det er bare fordi, jeg var lidt blind. Sådan der. Vi skal lige ud med alt det her. Så. Og... Sådan. Der. Godt så. Og væk med dig også. Bum. Godt, vi er tilbage, hvor vi kom fra. Og så siger vi game rule. Hvad er det, det hedder? Keep inventory true. Godt så. Så mister vi altså ikke vores inventory. Hvilket er rimelig smart, når man laver det her. Der er en masse pil. Okay. Fair nok. Vi bruger altså ikke pil til den bue der. Så den er meget god sådan. Ja, vi lader den bare være. Okay, en masse æg og nogle tenter. Det kan vi jo godt bruge. Så nej, det kan vi faktisk ikke. Wow. What? Hvad var det, der sprang? Var det kyllingerne, der sprang i luften eller sådan noget? Okay, det var lidt mærkeligt, men vi overlevede uden noget armor. Det var ret imponerende, faktisk. Jeg vil gerne lige spørge jer om en ting, faktisk. Der er en masse, der har skrevet kommentarer på min Lucky Blocks video med, at jeg skal klare en boss til sidst i min Lucky Blocks video. Og jeg ved ikke helt, hvad det betyder. Hvad jeg mener med, at jeg skal klare en boss? Fordi jeg forstår det ikke helt. Hvor finder man bosser henne og sådan noget? Altså, er det sådan nogen her, vi skal klare en boss? Eller hvor skal jeg finde en boss henne? Jeg forstår det ikke helt. Så jeg må meget gerne uddybe, hvad det er, I mener med bosses, fordi jeg ved ikke helt, hvad I mener med det. Så skriv det gerne ned i kommentaren i hvert fald, fordi jeg forstår det ikke helt. Og det må I meget undskylde. I tænker sikkert, at jeg er en idiot, fordi at jeg ikke ved, hvad det betyder. Jeg ved selvfølgelig godt, hvad en boss er, men jeg ved ikke helt, hvad for nogen det er, I mener. Fordi der er rigtig mange af jer, der skriver det, så jeg tænker måske, at I har set det et andet sted fra. Så hvis I vil skrive, hvor I har set det fra, og hvad det er, jeg skal gøre for at down det sådan noget, så kunne det være rimelig nice. Skal vi prøve lige at smadre den her? Hvad skete der? Hvad skete der? Skete der ikke noget? Var det bare... Nå, det var en... hvad er det her? Okay, hold da op, den er nøjeren, den her. Det er sådan en, det er sådan en læge. Lol, den er cool. Den har 10.000 i durability. Okay, det kan jeg godt se. Den er rimelig nøjeren. Men vi har 13 tilbage, så jeg tænker bare... Jeg vil i hvert fald bare lige hurtigt spørge omkring de der bosser der, fordi der var rigtig mange af jer, der har skrevet dem. Det kan være, det er sådan en her, I mener? Det ved jeg ikke, om det er. Det er det nok ikke. Okay, det var det bare overhovedet ikke. Det var godt nok en dårlig boss, hvis det var en boss. Vi fik ham, så det var super. Jeg hørte et skelet. Var det dig? Det var en ko. Det var nok ikke den. Ej, hvor er den? Jeg kan altså høre et skelet. Kan I ikke også høre det? Ej, det var en ko. Okay, der er sådan en her. Skal vi prøve at smadre den? Hvad er det? Lol. Waterball. Lol, kan jeg så kaste med vandballoner eller sådan noget? Er det her sådan en vandballon? Hallo? Nej, jeg skal lige ramme dig. Hallo? Okay, man dør af vandballoner. Jeg ved altså ikke, om det er en vandballon, det her. Hotcha! Sådan, jeg ved ikke, hvad det er. Men, hej. Hej med dig, fyr. Hotcha!
Get sniped, man. Okay, jeg tror, vi skal til at have fokus, fordi ellers så bliver vi altså nakket af alle de her monster her. Der er en creeper der. Smadrer den her. Hvad er det? TNT Lucky Potion. Okay, jeg tror ikke, det kunne blive værre. Der var nogle pile. Der var noget... Okay, vi skal lige åbne alt. Det virkede til gengæld. Gjorde det ikke? Det gjorde det bare overhovedet ikke. Hvorfor overlever de det? Nej, det var ikke smart. Det var bare overhovedet ikke smart. Der var nogle pile. Spring lige i luften. Stop så. Jeg føler mig så dum nogle gange, ikke? Så bliver jeg bare lige sprunget i luften af min egen potion. What? Hvad er det? Hvad er meningen? Lol, der er sådan en sej en den. Hvad er det? Nej, hvad er det der for noget? Hvad var det? Jeg tror ikke, det var noget. Der er en bue her. Random TNT-bog. Okay. Nå ja, jeg har ikke nogen pile. Men var der ikke pile? Okay, vi skal have nogle pile, kom nu. Ikke der, giv mig nogle pile. Ikke dig. Hotcha. Okay, der må altså gerne lige komme nogle pile. Sådan der. Pil, ja tak, sådan der. Så kan vi lige teste det. Der var en med svær. Det går bare overhovedet ikke særlig godt det her. Hold da heller. Nå, det er sådan den gør. Okay, well, jeg lagger en lille smule herover. Jeg tror bare jeg nøjes med den her. Hvorfor lagger jeg sådan? Jeg skal væk herfra. Jeg skal væk. Der var en creeper, kunne jeg høre. Okay, jeg har altså ikke talt på hvor mange gange vi er døde nu efterhånden, men det er jo hvad der sker. Det gik ikke så godt. Jeg kunne ikke klare challengen. Hvis I til gengæld kunne klare challengen, så må jeg gerne skrive det. Okay, hvorfor er der så mange dyr? Nu stopper de. Okay, vi må lige hurtigt klare den her. Sådan der. Godt så. Okay, så kan vi gå videre med dem her. Vi skal gå hurtigt nu. Vi skal gå hurtigt. Der var noget armor, der kan vi ikke bruge til noget. Okay, så. Okay, vi overlever. Bum, næste. Kom så. Og der er et svær. Til en CIV. Okay, den var ikke god. Den var overhovedet ikke god. Skal vi prøve med ham der? Lol, kom så. Spring lige i luften. Jeg skal altså ikke bruge den her. Au, det gør ondt det her. Sådan der, er det ikke noget? Nej, man kan ikke skyde en enderman, det er rigtigt. Okay, det er altså også fordi det er nat, det er altså ikke så fedt. Ej gud, det er altså et dårligt svært det her. Lad så være. Nej, jeg dør så meget nu. Enderman død, lol, nice. Okay, kan vi lige hurtigt få vores gamle svær tilbage? Jeg tror det var en lille smule bedre. Og du må gerne gå væk. Godt så. Det er altså sindssygt farligt at løbe rundt her. Der er noget armor, jeg kan ikke bruge det desværre. Okay, vi hopper over på en anden ø. Og så håber vi lidt på, at vi kan få sat de sidste 10. Vi har altså ikke nogen liv tilbage næsten. Lad os prøve at se. Ej, det er simpelthen løgn. Vi kaster ned i vandet så. Sker der noget dernede? Det ved jeg ikke, der sker nok ikke noget. Hov. Okay, den var god, at vi lige kastede den ned i vandet, fordi... Når man snakker for hurtigt, så... Okay, ja, vi løber lige over et sted, hvor vi ikke er lækker, tror jeg. Og så skal vi altså også... okay, det her det er lidt nøjeren. Jeg kan simpelthen... Altså... Jeg kører 20 billeder i sekundet, jeg ved ikke hvorfor. Hold da op. Okay, jeg tror, vi er nogenlunde safe nu. Det er altså også lidt nederen, at vi skal... Hold da op, det er en stor potion. Eller det er ikke en potion, men det er sådan en, man kaster, og så er der lucky block noget... Ja, okay. Sådan der. Der er ikke nogen dyr her. Vi overlevede. What? Vi overlevede en kæmpe eksplosion. Den overlever vi ikke. Okay. Det her det er så sindssygt farligt. Jeg ved ikke. Skal vi vente til det bliver dag? Nej, det kan vi heller ikke. Skal jeg sætte det til dag? Ej, det vil være lidt snyd. Så har man heller ikke klaret challengen. Nu hvor vi i forvejen ikke har klaret den, så kunne man selvfølgelig godt. Men jeg synes, det vil være lidt tabagtigt. Så det synes jeg ikke, vi skal gøre. Jeg synes, vi skal klare den med manér. Vi skal klare den som en rigtig mand. Jeg er træt af at spawn herovre. Jeg lagger så meget. Nu lagger jeg ikke. Jeg fatter ikke en pind. Virkelig. Nå, vi prøver den her ø her. Okay, fair nok. Den er altså rimelig nederen den her pose. Eller ikke den her pose, men den her man kaster. Igen, ja ja. Og igen. Okay, det kunne ikke gå meget bedre. Jeg tror ikke man kunne fejle den her challenge meget mere. Så, der er en lucky block derovre. Skal vi lige kaste den her? En masse pile, ja ja. Kom så. Ja, den sprang så. Wow, okay, jeg tror jeg fik slået den. Det ved jeg ikke om jeg gør. Hvad skete der? Wow. Nå, der kommer der. Okay, hold op. Han brændte ham der. Men jeg fik en guldblok, jeg ved ikke lige. Det var fair nok.
Okay, næste. En masse æg, og de springer i luften, tror jeg nok. Hej, hej. Springer de? Ah, det var lige før jeg faldt ned til en creeper. Sådan der, okay. Næste. Der var en hjelm. Atcha. Det er godt, vi har den her pure pil her. Hold da op, der er mange monster her. Okay, godt så. Vi mangler 7, kom så, vi skynder os. Okay. Det var en rigtig dårlig idé, det var virkelig. Wow, der er godt nok mange creeper. Det var godt nok farligt. Hold da op. Okay. Hvad i alverden var det? Wow. Ej, okay, det er altså nøje det her. Der er sygt mange mobs. Skal vi lige skynde os her? Ej, jeg vil ikke tilbage. Hvis jeg bliver sprunget i luften, det gider jeg simpelthen ikke, fordi så skal jeg tilbage til det der lagsted der. Okay, kom så. Vi overlever lige alt det her, okay? Det er altså snilt nok. Og lige tager en der. Hvad skete der? Hvad skete der? Jeg ved ikke, hvad der skete. Der skete ingenting. Så vi spiser lige den der. Så løber vi lidt væk. Og ja, vi kan da godt sige, at vi næsten har klaret den her challenge her. Kan man ikke det? Hvad var det? Knockback. Ja. Knockback. Sådan der. Væk med jer, mand. Godt så. Ja, I kan bare forsvinde. Så. Det er altså også nemt nok. Næste. Pile. Næste. En hjelm. Nej, det var nogle sko, og han fik den. Okay. Og den sidste. Overlev. Vi fik endnu et svær. Vi overlevede simpelthen. Væk med dig. den her er faktisk meget sjov. Men vi overlevede simpelthen, og nu bliver det simpelthen dag. Så det er jo mega typisk. Men jeg håber, at I har nydt den her video her. Vi overlevede. Okay, vi klarede overhovedet ikke challengen. Det kan vi godt blive enige om. Men i hvert fald, I må gerne skrive, hvis I kan klare den. Der er link til modden. Eller, hvad kan man sige? Der er link til Logiblocks nede i beskrivelsen. Og så kan I se nogle videoer med, hvordan man downloader. Der er mange, der har spurgt, hvordan man downloader Logiblocks. Og jeg kan desværre ikke rigtig lave en video med det, desværre. Men I kan i hvert fald se nogle andre videoer med det. Der ligger en masse videoer med, hvordan man gør. Og I kan gå ind på hjemmesiden, der er selve modden. Så jeg linker hjemmesiden ned i beskrivelsen, og så kan I gå ind og tjekke det ud. Men i hvert fald, jeg vil sige tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I har, så gå ind og smid et like. Det vil betyde rigtig, rigtig meget med noget støtte på den her serie. Og så håber jeg bare, at I vil se med i min næste video. Hej hej!